Vævestrik er en teknik til at strikke mønster i flere farver, men kun med én farve ad gangen. Der findes utallige variationer af vævestrik. Her er det lavet med retstrik, hvor maskerne strikkes ret på begge sider. Og her i en glatstrikket version i et zigzagmønster, hvor der strikkes ret på retsiden og vrang på vrangsiden. Fælles for alle vævestrikmønstre er, at nogle masker strikkes, mens andre tages løst af. Jeg har her strikket en opstart i den ene farve og sætter nu garnet i den anden farve til. Jeg lader det første garn hvile, mens jeg strikker i den anden farve, ligesom når man strikker striber. Først strikker jeg en maske og tager så den næste maske løst af med garnet bag arbejdet. Og sådan fortsætter jeg i det her enkle vævestrikmønster. På den måde bliver den første farve trukket med op og bryder farven i den næste række. Når jeg strikker venderækker i vævestrik, vender jeg først med German Short Rows i den første farve. Så jeg vender mit arbejde, tager masken løst af og danner en dobbeltmaske. Jeg vender på samme måde i den anden side. Men lader nu garnet hvile på bagsiden, mens jeg sætter den anden farve til. Så strikker jeg vævestrik med den anden farve. Indtil masken før dobbeltmasken i den første farve. Så vender jeg arbejdet, og denne gang strikker jeg bare tilbage. Så vender jeg igen arbejdet og lader nu farve 2 hvile. Jeg går klar til at strikke med den første farve igen og sikrer mig lige, at jeg har en dobbeltmaske på højre pind. Dobbeltmasken strikkes ret sammen. Og jeg strikker videre og vender igen efter 2 masker.